SMS Tadar, filer til mail. Her er Kim. Kim har lige holdt et foredrag for 50 mennesker. Efterfølgende vil publikum gerne have præsentationsfilen. Nemt nok. De sender blot en sms med teksten @foredrag efterfulgt af deres e-mail til nummer 1272. Og få sekunder efter ligger Kims præsentation i deres mailindbakke. Kim opretter en subkey. Han tilknytter et dokument til denne subkey samt en personlig besked. Når folk sender en sms med teksten @foredrag efterfulgt af deres e-mail til nummer 1272, modtager de kort efter dokumentet og beskeden. Så enkelt er det. SMS Tadar kan også bruges i mange andre sammenhænge. Mulighederne er uendelige.